Hvad så, Frede? Hvordan er det at være på skitur i Hafjell? Men det er forrygende. Det kan, altså, jeg ved ikke lige, hvorfor ord man skal finde til at beskrive det. Det er forrygende. Det er det. Og oplevelsen bliver ikke dårligere før I mur med? Nej, det gør den ikke. Og alle nybegynderne, de kan stå på ski. Der er faktisk over halvdelen har vi ned af de sorte også af nybegynderne. Så resten har været rød. Så det er helt forrygende. Hvad er det bedste ved at tage på sådan en skitur her med IMU? Det bedste? Det er jo mange faktorer. Hvad vinkel skal vi se på? Den åndelige er, at der er et rigtig godt fællesskab på tværs i IMU-afdelingerne. Også som det der med Jesus. Og sådan det mere sjove-agtige, det er jo at stå på ski i den her fantastiske natur, fantastisk vejr. Der er selvfølgelig også lidt åndeligt over det. At Gud han har skabt en natur, der er så fantastisk, man kan stå på ski i. Får du løn for det her, Fred? Løn? Ja, det er jo ikke ferie jo. Der er lidt opgaver. Det er derfor, det hedder skitur. Skitur, ja. Men jeg tror, det hedder skiferie for de andre. Jamen altså, siger jeg bare over and out her fra Søren Brun. Ja, Roger.